Jeg sidder nu her med Hanne. Hvorfor har du valgt at holde fest på Skovgården? Det er det med at du har arvet nogle penge fra din bror. Ja. Ja. Og dem skulle du bestemme. Ja. Og så bestemte du, at det skulle være det. En fest. Ja. Ja. Hvad ser du mest frem til ved festen? Hvad glæder du dig til, når de kommer? Hvad glæder du dig mest til, når Lisa Per kommer? Lisa. Ja, hvad glæder du dig til? Til at danse? Dance. Ja. Var der noget, vi skulle have bagefter også? Kan du huske det? Dance dance. Ja. Og is. Du har bestemt, vi skal have flæskesteg og is. Ja. Og det er også dig, der vil... Dance. Ja, du betaler, gør du. Ja. Hvorfor har du været Lisa Per til at komme og underholde? Hvordan kan det være, at det lige blev Lisa Per, du gerne ville, der skulle komme? Jo. Meget god idé. Ja, det var en meget god idé. Ja. Dem kunne du godt lide. Ja. Ja. Det var derfor, det blev dem. Ja. Yes. Yes. Ja. Jamen, jeg siger tak for en syge. Ja, tak. Og igen. Vi har det altså godt i gamle Danmark. Her sidder jeg med Hanne, Lis og Per, fordi Hanne har jo valgt, at hun skal holde noget fest. Bare her til første spørgsmål. Hvem er Lis og Per? Fordi jeg går ud fra, der er nogle folk, som måske ikke kender jer. Hvem er du, Lis, var jeg ved at sige? Ja, hvem er jeg? Jeg hedder Lis, og jeg er gift med Per. Og vi synger, og det har vi gjort siden 1982. Så det er mange år efterhånden. Hvad er det så? Hvad bliver det til? Det. 33 år har vi. Ja. Ja. Og vi har glædet os til at komme i dag. Hvem er du? Ja, du er jo Lises kone, men hvem er du ellers, var jeg ved at sige? Ja, jeg er nu Lises mand. Men, ja, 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 det men det går ikke noget, fordi man må godt sige kone, fordi det er alligevel hende, der bestemmer. Så, altså, sådan er det jo. Vi, Lisa og jeg, vi er begge to uddannede damefrisører. Og da vi var færdige med at frisere alle Danmarks damer, så var vi nødt til at give os til noget andet. Jo. Og så gav vi os til at synge. Og det har vi nydt rigtig meget. Vi synes, det er dejligt. Og vi synes, det er sjovt at komme rundt og synge. Og det var vores hobby at synge og spille. Det er det stadigvæk. Nu er vi bare så heldige. Nu får vi løn for det. Hvordan er det så, nu ved jeg godt ikke har spillet endnu, men hvordan er forventninger til at spille til Hannes fest? Jamen, vi har da glædet os meget, og nu ved vi jo, for vi har jo allerede snakket med Hanne længe, så vi ved jo, at hun er noget af en festdame. Så det skal nok gå, og jeg er helt sikker på, at det går. Og vi glæder os til at være sammen med hende og med alle vennerne, fordi vi nyder at være med til sådan nogle fester her. Vi synes, det er dejligt. Så Lis, I er glade for, at Hanne inviterer jer til flæskesteg det hele dag? Det kan du tro, vi er. Vi glæder os til at synge for jer, og sammen med jer, fordi jeg regner med, at I synger sammen med os. I hvert fald Hanne. Og så, at vi... I hvert fald Hanne. Tror du ikke, der er andre, der gør? Det tror jeg. Nu har I vel ikke været så... Jeg ved ikke, om I har hørt om Skovgården. Før. Jeg ved ikke, om han havde skrevet noget i brevet, men hvordan synes I, det ser ud altså, nu her? Det ser rigtig dejligt og hyggeligt ud herovre. Jeg tror, I har det rigtig godt. Ja. Har I ikke det? Jo, jeg er ikke mere, men jeg arbejder nogle gange. Ja. Ja. Jo, vi synes, at der er fantastisk at komme her, og det er nogle dejlige omgivelser. Og de, vi har talt med, er utrolig hyggelige og rare. Og både beboere og personale og alle sammen. Det er dejligt at være her. Der er en god stemning, det kan vi mærke. Der er en god ånd herinde, det kan vi mærke. Ja. Her til sidst, Hanne, hvordan er det så at sidde ved siden af? Kan man godt se dine idoler, Lis og Per? Jo, meget dog. Tak skal I have. Så vil jeg love dig her. Der lyser